Hej, jeg hedder Jimmy Macon, jeg er instruktør hos Softworld, og i dag skal jeg vise dig et fantastisk tip i InDesign. Kender I det? Man har fået sat et dokument op, og lige nu mangler vi bare, lad os sige, 9 kasser, der har lige nøjagtigt den samme størrelse, der skal være den samme afstand. Nu er problemet bare, vi skal ud med alle mulige guidelinjer, og hvad ved jeg, for at få sat hele vores dokument op. Men der er et fantastisk nem måde at gøre det på. I tager et ganske almindeligt rammeværktøj herover, trækker en kasse ud, og når I har fundet den samlede størrelse på alle jeres kasser, eksempelvis 9 kasser, så bruger I jeres piltaster på tastaturet. En pil op eksempelvis giver 2 kasser, 3 kasser på den led. Så kan jeg bruge piltasten mod højre, så kan jeg få flere kasser på den her led. Hvis jeg nu har fået for mange kasser, jamen så går jeg bare en piltast den anden vej, og på den måde har jeg fået lavet lige antal kasser, lige antal afstande mellem de her kasser. Og faktisk, så længe jeg holder min mus nede, jamen så er det her fleksibelt, og vil blive ved med at følge med. Prøv at forestille jer, at vi så også vil have en bestemt afstand imellem kasserne. Så fjerner jeg det her og gør det en gang til. Tager mit rammeværktøj, trækker ud, bruger piltasterne opad til højre, og den her gang på en Mac, der kan du holde Command nede og bruge dine piltaster, og hvis du er på PC, ja, så holder du Control nede og bruger dine piltaster, og på den her måde, så kan jeg øge afstanden på den ene led. Nu bruger jeg piltasten mod højre, mens jeg holder Command ned eller Control. Og ligeledes så kan jeg bruge piltasten opad, mens jeg holder Command eller Control ned, og bestemme afstanden imellem kasserne. Og så enkelt er det. Er det ikke fantastisk? Tak for i dag.